Jeg filmer nu. Kan du have en historie? Der var engang en dreng. Han hed Ib. Han boede i Karup, og han var ikke for hip. Han havde en myre. Den var i hans busk. Den vil pigerne ikke hyre. Men han var lusk. Så han tog skoene på og kom til en mark. Der så han en ko og tænkte lidt. Nej, den var ikke god. Så kom han til et bordel. Der mødte han Manse og spurgte så. Skal du have vasket din lanse? Jo, tak, Manse. Der kom en dame, hun var ikke for køn. Nej, nærmest en abe, men hun skulle jo have sin løn. Så ind i laden de gik. De red og red, men dog ikke noget pugebad. For nu er han blevet hip, den seje Ib. Nu er han blevet flot og stor. Så sagde pigerne, nu må han godt for deres mor. Men det gad han ikke. Så han red og kom til en by, der hed Kanse. Der var alle pigerne vilde og ville røre hans lanse. Det fik de lov til for en nat. Men om morgenen på en spor var der banken. Der stod damernes skat og var med ind i kampen. Så nu fik han den både i stjerne og hul, den arme Ib. Nu var han ikke hip. Hans råd til jer, min kære børn, er: drik jeres mælk og lad øllerne stå. Skån jeres pik og lad pigerne gå. Dette var et råd, jeg aldrig fik. Nu er en alkoholiker, men slatten pik.